kan jo også være, at de vender tilbage inden i på et tidspunkt. Men hvis nu de ikke gør, så hvis du sidder derude og har købt produktet, så tager lige et billede af ingredienslisten på pakken. Send den til 1212 på 3 mellemrum, eller smid den til min Instagram, der hedder Julie Holmbæk Tøft. Det kan man også bare gøre. Så får vi Ulla, eksperten, til at kigge på, om det er noget, man skal spørge.